Hvis du går og overvejer at renovere et badeværelse, så skal du lige se med her, fordi her kommer der en masse tips og tricks til dig omkring lige præcis den proces. Her er der jo en masse blå fliser. Jeg kunne godt tænke mig at lande med fuldstændig glatte, hvide vægge. Det skal jeg nok fortælle dig, hvordan vi gør. Der står en kabine herovre med en fast væg. Det skaber jo altså et fuldstændig mørkt rum herinde. Det er der selvfølgelig også en god løsning på. Og herovre et toilet. Fint og nyt er det. Jeg genanvender det, men bagved det, der kunne jeg godt tænke mig at slæbe af med den her gamle radiator. Og hvis du gerne vil spare omkring 100.000 kroner på sådan en proces her, så skal jeg love dig for, at du skal kigge med her, for det kommer jeg nemlig også forbi. Og hvorfor ikke bare give dig lov til at se det færdige resultat med det samme? Jeg springer lige ud af rummet, så skal du bare se. Sådan der. Jeg håber, du lige kan fornemme lidt forskel ud i det her rum nu. Det her, det er jo altså historien om, hvordan du kan spare omkring 100.000, når du skal etablere et nyt badeværelse. Men bare lige for at vise dig, at vi ikke har sparet på kvaliteten herude, så vil jeg lige give dig en lille rundvisning. Altså, her havde vi jo et problem med et meget mørkt rum. Og der er glas jo selvfølgelig løsningen. Og den her glasinddækning, den kommer fra Unidrain. Og ja, Unidrain er jo altså kendt for linjeafløb, men de laver altså også de her glasinddækningssystemer. Og linjeafløbet, det har vi selvfølgelig også fået fat i. Det ligger dernede installeret og klar til brug jo. Og mens vi er herinde, jamen så kan du lige se det her rigtig lækre blandingsbatteri brusesystem, vi har fået fra Grue. Et 31 cm stort rain shower brusehoved og en håndbruser blev der også plads til. Og herover der har vi fået monteret et rigtig lækkert skuffeskab, sådan en mat antracit overflade og skuffer med soft close selvfølgelig. En bordplade med integreret vask i. Og så har vi et spejl heroppe med integreret lys i. Og det der med radiatoren over bag ved toilettet, jamen altså, det løser man jo i princippet ved at få lagt varme i gulvet, og det er der selvfølgelig også lagt i den beton, der ligger under de her fliser. Og fliserne, det er sådan et beton-look-produkt. Det er altså en 80x80 flise med en masse flotte, rå detaljer i, men stadigvæk en fuldstændig lukket overflade. Og det skulle det jo også gerne være, når man begynder at tage bade derinde, så man kan komme til at gøre det rent. Hvis du gerne vil vide, hvor vi har fået de her produkter fra, hvad de kostede, hvad de hedder osv., jamen så skal du lige kigge på det link, der kommer til dig lige om et øjeblik her på skærmen. Men der var jo også det der med pengene. 100.000 kroner har vi sparet. Og hvordan kommer vi frem til det? Jo, vi har fået nogle tilbud på sådan en entreprise her, og de lander på omkring 200.000 kroner. Hvilket jeg vil anslå til at være en meget normal pris på sådan en entreprise her. Men vi endte med at betale under 100.000 for det alt sammen. Og måden var altså ikke ved bare at tage arbejdstøj på og gå i gang selv. Nej, nej, der har været professionelle håndværkere til det alt sammen. Hvis du gerne vil vide, hvordan vi gjorde det, og se hele regnstykket og se processen trin for trin, jamen så skal du lige trykke på det link, der kommer til dig i et af hjørnerne her på skærmen, så kommer du videre til vores artikel om det her. Jeg håber, du kunne bruge tippet, og velkommen til handyman.dk, og til dig, der ikke har noget mod at spare 100.000 på dit næste badeværelse.